Jeg er Elisabeth Stigmann, det er mit navn, og jeg er 25 år. Har gået, går lidt endnu på folkemusiklinjen på Syddansk Musikkonservatorie i Esbjerg. Så spiller jeg i en trio, der hedder Vesselil, hvor vi spiller nordisk folkemusik, som vi selv arrangerer og komponerer. Jeg var klassisk studerende, gik på MGK i Odense og ville gerne gå på klassisk konservatorium. Lige inden min optagelsesprøve, så fik jeg ondt i armen og kunne ikke spille et halvt år. Hvis jeg spillede for mig selv, så gik det rigtig godt. Og så havde jeg den her veninde, som studerede folkemusik og som skulle til Uganda for at repræsentere den danske folkemusik. Og så lærte hun mig Hamburg 6-tur. Og så spillede vi den for en masse folk i Uganda, sammen med en hel masse andre folkemusikere fra hele verden. Altså fra Sverige og fra Norge og fra England var der, og Belgien. Og jeg blev fuldstændig forelsket i folkemusik. Og det hele er lært på øret, og med det samme er det bare festligt, altså. Så jeg besluttede mig for, at jeg ikke ville tilbage til den klassiske verden. Jeg ville gerne spille musik uden noder. Altså, jeg følte, jeg havde meget mere råderum til at forme musikken. Altså, vi arrangerede jo selv, hvordan det skulle lyde. Og for mig var det bare vildt spændende, at jeg kunne få lov til at vælge, hvordan nummeret skulle lyde, og så var der nogle folk, som improviserede, og der var hele det her udforske rum, som jeg har været helt optaget af siden da. Ligesom at musikken, den kan tage en hvilken som helst drejning, alt efter hvad for et humør man har.